For mig at se, at Piketty mere ideolog, end han er videnskabsmand. Først og fremmest ønsker han en stor social omfordeling. Ikke mindst inden for EU mellem de rige lande og de fattige lande. Han ønsker en meget høj progressiv beskatning på 90%. Han ønsker borgerløn. Han ønsker også at begrænse aktionærers mulighed for at udøve deres stemmeret. Det er sådan noget, der vil gå ud over store fonde i Danmark som Novo og Carlsberg. Så hans politisk-ideologiske budskaber er det, der i virkeligheden dominerer, når man er færdig med at læse, hvad han skriver. Det, der gør ham interessant, er, at han siger, at han bygger sine ideologiske politiske konklusioner på noget videnskabelighed. Og han har faktisk en rigtig interessant videnskabelig pointe, nemlig at afkastet af kapital over tid vil være højere end afkastet af arbejde. Og det er en interessant pointe. Er det virkelig sådan, at det bedre kan betale sig at være kapitalist, end det kan betale sig at være lønmodtager? Hvis det vitterligt er rigtigt, så er Pikettys policyforslag til gengæld nonsens. For hvis det er sådan, at man bliver rigere i kraft af kapital, så er det jo kapital, vi skal satse på at akkumulere. Og så giver det jo ikke mening at beskatte kapital meget højt. Tværtimod, så bliver vi jo relativt fattigere. En anden af Pikettys interessante pointer er, at der har været perioder i historien, hvor ligheden er steget, og perioder, hvor uligheden er steget. Og det Piketty konstaterer, det er, at ligheden er steget i perioder med krig og krise. Der er kapital jo blevet destrueret. Det har skabt mere lighed. Og det er en interessant pointe. Spørgsmålet er bare, om det giver os anledning til at synes, at det er godt. Altså det er det ikke fra mit perspektiv. Jeg synes ikke, det er godt, at kapital bliver destrueret. Og det efterlader mig med fornemmelsen af, at det er vigtigere for Piketty, at alle er lige fattige, frem for at nogen bliver rigere end andre. Og så endelig så har Piketty en historisk pointe eller en historisk analyse. Og den er også relevant, fordi han påpeger, at i perioder med stor ulighed, der er demokratiet truet. Det er en interessant pointe. Sagen er bare den, at den har ikke bund i virkeligheden. For når man kigger på historien, så kan man se, at i de perioder, som Piketty peger på, slutningen af 1800-tallet, hvor uligheden steg meget, det var til gengæld en rigtig god periode i demokratiets historie med udbredelsen af universel stemmeret. Og så har der været rigtig dårlige perioder i demokratiets historie. Det har været første halvdel af det 20. århundrede. Ja, det var lige præcis dem, hvor der har været meget stor lighed i kraft af kapitaldestruktion på grund af krig og krise. Så Pikettys analyse, som er interessant, hans videnskabelige analyse, som er interessant, den fungerer ikke sammen med hans politiske konklusioner. Og det er derfor, jeg siger, at han er mere ideolog og politiker, end at han er videnskabsmand.